Så tidligt på dagen kan jeg godt. Godt, mit navn det er Gottrup, og jeg skal indlede det her kordatkursus med at tale om echinodermer. Nu siger jeg, at det er et kordatkursus, det er fordi på jeres papirer, der står der verbratkursus. Og det er fordi, verbraterne er en lille del af det gode dyrebrug, vi skal tale om. Dem, vi skal tale om i dag, de er faktisk invertebrater. De har ikke nogen vertebra, og vertebra, det betyder rygsøjle. Så de har ikke nogen rygsøjle. De har ikke engang en korda, som er et afstivende element i kordaterne, som vi sender til os. Nej, dem her, de er invertebrater, men de er døvtrådstomer. Og Peter har lige fortalt jer om, hvad døvtrådstomer er. Er det ikke rigtigt? Ja. Se, inden vi går i gang, så skal jeg lige, og jeg ved ikke, om Peter allerede har sagt det, det er, at jeg er dybt frustreret, og det er I også. Det er I, fordi I ikke har invertebraterne før vertebraterne. Det mest naturlige er selvfølgelig at starte med de encellede organismer, og så gå til de flercellede organismer, og ganske langsomt bevæge sig op i systemet, indtil man når til døvtrådstomerne, kordaterne og vertebraterne som de mest avancerede dyr. Hos jer, der er det lige bygget om. Og jeg har været på universitetet i 40 år, og vi har altid startet med invertebrater, indtil for et år siden. Det betyder, at I bliver bombarderet med en række ord, som I ikke har nogen forudsætning for at kende. Og jeg ved ikke, om Peter allerede har nævnt det, men det er virkelig, I skal virkelig tage jer sammen her og få lært de ord. I ved ikke, hvad det betyder op og ned. I ved ikke, hvad det betyder frem og tilbage, og proximaler og distal og sådan noget. De ord har I slet ikke mødt nu. Og derfor, vi bruger dem bare i flæk, fordi vi er vant til, at det er noget, man, sådan taler man biologi. Jeg har egentlig ikke planlagt det, men jeg tror lige, jeg vil starte ud med at give jer nogle basale udtryk for, hvordan man siger foran på et dyr, bag på et dyr, rygsiden og bugsiden og sådan noget. For de ord bruger vi slet ikke i biologi. Vi bruger nogle andre ord. Vi bruger de latinske betegnelser. Og hvis jeg lige må bruge bare 1 minut på lige at... nej, det kan jeg ikke rigtig kridt. Jo, det ligger her. Hvis nu vi har et dyr, jeg håber, det er stort nok det her. Vi har et dyr her med en mund og en hale. Det vil godt være en gris, ikke? Ja. Så har vi har også nogle ekstremiteter, vi har nogle ben, og så har vi sådan et forben, der ligger der. Rygsiden af et dyr, det kalder vi dorsalt. Dorsalt. Så når vi taler om, at en struktur ligger dorsalt for noget andet, så betyder det op mod rygsiden. Det modsatte hernede, det hedder ventralt. Ventralt. Det betyder lidt mod mavesiden. I dag, der skal vi tale om echinodermerne. Der hedder det ikke ventralt og dorsalt. Der hedder det oralt. Det betyder mund. Det er fordi echinodermerne, de har munden ned. Og det heroppe, det hedder ab. Det er B, det der. Ab. O. Aboralt. Så husk, dorsal, det er ryg, og ventral, det er mave. Så har vi det forreste her. Det har forskellige udtryk. Og I skal kende det. Det mest almindelige, det er T-R-I-O-R-T, anterior. Det betyder fremad. Men der kan også være i nogle tilfælde, specielt i biologien, hvor vi taler om den orale del, eller orals, skal jeg skrive her. Orals. Det betyder frem mod munden. Lægerne,
bruger det, men vi vil også se i den biologiske litteratur, det er cefalet. Cephalus, det betyder hjerne. Så det er altså i den ende af dyr, hvor hjernen er. Cephalus, det betyder hjerne. Capus, det betyder hoved. Så man kan også godt sige, i den kapable del af, det bruger man også. Men det her, det er det mest almindelige. Hvis vi går ned i den anden ende, så har vi posterior. Posterior, det betyder bagtil. Hvis vi skal, og det modsvarer anterior. Hvis vi har den orale del foran, så har vi den anale del. Anus, det er endetarmsåbningen, det er anus, og anal, det er altså ned mod bagenden. Og endelig, så bruger vi i biologien meget et ord, der hedder caudalt. Det betyder hale. Det betyder mod haleenden. For caudalt. De ord her, dem vil jeg bruge, og dem vil alle andre forelæsere og undervisere bruge i flæng. Så derfor så er det måske vigtigt, at I lige bider mærke i det. Hvis vi tager et snit gennem dyret her, så får vi noget, der er rundt her. Ind mod midten. Når noget går ind mod midten, så er det medialt. Medialt. Når noget går ud mod herudad, så er det lateralt. Det betyder ud mod overfladen. Udad. Væk fra vinklen. Det er lateralt. Er det her trivialiteter for jer, eller? Nej. Det er det ikke. Nej vel. Så det er godt nok lige at få det med. Så har vi benet her. Hvis vi nu gerne vil sige, at min arm her er skulderen i forhold til mit håndled. Skulderen, den ligger proximalt. Så herinde, det er proximalt. Det er ind mod kroppen. Ud mod, væk fra kroppen, ud mod periferien, det hedder distalt. Distalt. Så tror jeg, vi har vi vist de fleste af de gængse udtryk. Alle de her udtryk, de kan blive kombineret sammen. Proximolateralt og mediolateralt og så er der masser af ord, som bliver brugt. Men nu kender I de ord, som bliver brugt i litteraturen for orientering. Godt. Som jeg sagde før, så lige her i starten, sørg for at få læst hjemme. Sørg for at få læst hjemme til forelæsningerne. Sørg for at få læst hjemme til øvelsen. Hvis I begynder at opsamle ordene og forståelsen for, hvad det vil sige at være anatomi, fra starten af, så får I det nemmere senere i kurset. Det er, måske når I sidder hjemme på kollegieværelset, så siger I, det her, det lærer jeg aldrig. Jo, det gør I. I gør det efterhånden, fordi det bliver gentaget igen og igen på kurset, så I skal nok få det lært. De fleste af jer i hvert fald. Men det gælder altså om at hænge på her for snart. Hvis nu jeg siger et ord, som I ikke forstår, så afbryd mig. Fordi der kommer mange ord, også i den her forelæsning. Så skal vi se, om den her virker. Det er godt. Vi skal snakke i dag om echinodermer.
Echinodermer, det er sammensat af to ord, ekinos og dermis. Ekinos, det betyder pindsvin på græsk, og dermis, det betyder hud. Så direkte oversat, så er echinodermerne, det er pindsvinehuder. Vi kalder dem på dansk for pighuder. Vi kender dem alle sammen. Vi kender søstjernen, vi kender søpindsvinet. De er i danske farvande, så dem har I alle sammen set. Det er en døvtrostol. Og så vil jeg godt lige høre, hvad er en døvtrostol? Jeg spørger dig direkte, hvad er en døvtrostol? Korrekt. Det er, hvor urmunden, den bliver lukket, og så den bliver dannet en sekundær mund i den modsatte ende. Er det ikke rigtigt? Det er også det, Peter sagde. Se, en lille smule systematik, det har Peter været igennem, og det er det, jeg siger, at vi skal prøve at gentage det, så I efterhånden får det ind. Vi har nogle forskellige klasser, nogle forskellige inddelinger af de her døvtrostole. Alle de dyr, I ser heroppe, mennesket, cephalopodaten, uropodaten, hemipodaten og echinodermen, det er alle sammen døvtrostoler. Altså med den embryologi, som vi lige har beskrevet. Echinodermerne skal vi snakke om i dag. De har ingen rygsøjle, ergo er de invertebrater. De har ingen korda, og det skal jeg nok forklare om lidt, eller det forklarer jeg til øvelserne her i dag, hvad en korda er. De har heller ingen korda, altså det er bare et afstivende element, som findes i de primitive kordaterne. Det har vi heller ikke, så det er heller ikke en kordat. Det er bare en invertebrat og en døvtrostol. Hemikordaterne kommer vi slet ikke ind på. I lærer ikke om dem i biologikurset. Det er noget, der hedder agerlorm, og de er altså også døvtrostoler. Men vi har dem ikke med i kurset. Så har vi kordaterne. Det er urokordater, cephalokordater og vertebrater. De er alle sammen kordater, fordi embryonalt i det mindste, der bliver der dannet en korda. Da I var fostre, få dage gammel, eller nej, få dage, 2 uger gammel, der havde I en korda. Og det var det eneste afstivende element, I havde, som cirka 1 centimeter. Der havde I en korda. Alle har en korda, og I har den faktisk den dag i dag. Hvis der er nogen af jer, der har prøvet at spise svineryg, og man bare laver ryghvirvlerne fra hinanden, så den lille klare prik, der er lige i midten af virvlen, det er reminiscensen af korda. Så den findes. Godt. Urokordaterne, de skal faktisk dissekeres i dag. Dem, der har øvelser i dag, de skal dissekere det. Så i den her uge, der skal vi se på urokordaterne. De hedder også søpummene eller tunikaterne. Og det er en gruppe, som jeg holder forelæsning om på onsdag. I den forelæsning, der kommer også cephalokordaterne. Er der en meget kvik student i blandt jer, som kan fortælle mig, hvad det betyder, cephalokordater? Ja, hvad vil du prøve at foreslå? Ja. Så det er, at korda går helt op til hovedet. Det er fuldstændig korrekt. Fuldstændig korrekt. Jeg skal bare lige høre, om du kan huske det her citat, der står derinde. Ja, det var godt. Det betyder nemlig, at kordaen går helt ud i hovedet. Ja. Og så har vi til sidst her, vertebraterne, de starter med de mest primitive, det er agnaterne. Det er dem, vi skal snakke om i næste uge. Det er de kæbeløse vertebrater. De har en rygsøjle. Og de har hajerne, rokkerne, fiskene, padderne, reptilerne, altså krybdyrene, og fuglene og pattedyrene. Så det er den gruppe af dyr, vi skal snakke om resten af kurset. Godt. Så I kan se, der har vi invertebrater og vertebrater, så her har vi en oversigt over alle døvtrostolerne, hvordan de inddeles.
Dem her skal vi snakke om i dag. Det er ikke Jupiter. Vi forlanger lidt af jer med hensyn til systematikken. Og de underklasser, I skal kunne, det er dem, der står her. De bliver repeteret igen lige om lidt, når vi kommer lidt længere frem i forelæsningen, så bliver de repeteret. Men vi har de grupper her af ekiodermer, som hedder sølvlinjer, fjerstjerner, de hedder Crinoidea. Tilsammen, det er sølvlinjer, fjerstjerner. Jeg vender tilbage til. Den anden gruppe, gruppe nummer 2, det er søstjernerne. De er hernede, de hedder asteroidea. Aster, det betyder stjerne på latin. Så derfor det her, det er stjerner. Og der har vi for eksempel søsolen, der findes her. Og så har vi vores ganske almindelige Asteroidus, som er den søstjerne, som findes lige her nede på havnen. Det er søstjernerne. Den tredje gruppe, det hedder slangestjerner. Dem har vi herovre. Dem kender I også godt, hvis I har gravet lidt i noget sediment fra havbunden, så vil de altid komme op. Dem har vi også i de danske farvande. Det er slangestjernerne. Den vender jeg også tilbage til. Uforiodea hedder det. Og så har vi den fjerde gruppe. Det er søpindsvinene. De hedder Echinodea. Og Echinus, det var det, der betyder pindsvin, så det er altså pindsvinene, der hedder herinde. Og de er delt op i de regulære, de kugleformede, næsten kugleformede søpindsvin, og så de irregulære her, som er næsten bilateralt symmetriske. Hvad betyder det, bilateralt symmetrisk? Er forslag? Der brugte jeg et ord, som måske... Ja? Rigtigt. Man kan lave et snit. Jeg er også bilateralt symmetrisk eksternt. Så hvis man laver et snit lige ned gennem midten af næsen og hele vejen ned her, så er der 2 ens halvdele. Lateralt ud mod siden, ens. Bilateralt. 2 sider, der er ens. Mine indvolde, de er bestemt ikke bilateralt symmetriske. Jeg har leveren over i højre side, mit hjerte sidder i venstre side, og så videre side. Det var søpindsvinene. Den sidste gruppe, den 5. gruppe, det er søpølserne. De ligger hernede. Det er sådan nogle sedimentædere med nogle tentakler foran. Og I kan se, at de er aflange. Og den kalder vi så for rulletoidea. Rullers, det betyder sådan rør. Tubus. Rørtubus. Så det er de rørformede. Fælles for alle dem her, det er, at de adskiller sig fra kordaterne ved ikke at være bilateralt symmetriske. De er pentasymmetriske. De er opbygget af et 5-tal. I kan se, at søstjernen her har 5 arme. Den her har ikke, det er en undtagelse. Men dem her, de har alle sammen 5 eller et multiplum af 5 arme. Nogle har 200 arme, men det er altid noget, der kan divideres med 5. Så kan man sige, at dem her over søpindsvinene, de har også et 5-tal, og det kan man tydeligt se, når man ser på sådan et forstenet pindsvin, at de har 5 ambulakrale zoner og 5 interambulakrale zoner. Det var svært ord. Godt. Jeg kan se, at jeg skal gå lidt hurtigere frem, end jeg har gjort. Se, her har vi lidt om systematikken for, hvordan de har udviklet sig. Og jeg synes, det er nok, altså den her nede skal I slet ikke kende. Det er alle de fossile former, det er dem, der er i forsteninger, og det er dem, der også. Så dem her oppe, det er dem, vi har som de levende repræsentanter. Der har vi sølvlinjen, vi har søpølsen, vi har søpindsvinet, slangestjernen og søstjernen. Hvis I kan de danske betegnelser her, vil jeg sige, det er ok, men det er en rigtig god idé at lære Crinoidea, Rulletoidea, Echinodea, Ophidiodea og asteroiderne. Det er en god idé. Og jeg kan ikke udelukke, at det til eksamensspørgsmål vil blive stillet spørgsmål i, hvad er en asteroide? Og så skal jeg tage videre, at det er en søstjerne. Se, de har et andet træk, som knytter dem lidt til os.
det er nemlig, at jeg sagde før, at de var pentametriske, at de var opbygget af et 5-tal. Men det gælder ikke larven. Larven, den er faktisk bilateralt symmetrisk, ligesom kordaterne og lateralen er. Og det kan vi se her, vi kan lige snit igennem sådan en larve her, og så er den der ens på begge sider. For de er altså bilateralt symmetriske. Her har vi pentametrien, her kan I tydeligt se 5 arme på søstjernen, og her har vi søpindsvinet, igen 5 zoner, som er vokset sammen af nogle skeletplader. Og så er der en ting til, I skal lære, det er det, som jeg lige fortalte herhen, at nemlig at hos echinodermerne, der taler vi ikke om dorsal- og ventralsiden, der taler vi om oralsiden hernede ved munden, og aboralsiden heroppe ved gaden, ved anus. Så det er også de betegnelser, vi vil bruge her i eftermiddag, når vi skal over og dissekere. Oralsiden, det er nedad, aboralsiden, det er opad. Og så er der selvfølgelig undtagelsen. I det sølvlierne, deres oralside, det er den opad. Jeg helt godt. Sådan er det. Godt. Vi har nogle fælles træk for echinodermerne, og det her det er faktisk forkert, det jeg har skrevet her. Echinos, det betyder pindsvin, det betyder ikke skelet, så det er lidt forkert at skrive lighedstegn der. Det beklager jeg. Vi har en fælles struktur for alle echinodermer, og det er, at de har et skelet i huden. De har et endoskelet. Det har de, fordi der ligger en hud uden på skelettet. Så siger man, at skelettet ligger inden for huden, så kalder man det for et endoskelet. Det er fuldstændig det samme, som I har. I har også et endoskelet. Vi har bløddelene lagt uden på skelettet. Det er endoskelet. De invertebrater, I skal stifte bekendtskab med i næste semester, de har et exoskelet. Tænk på en strandkrabbe. Den har skelettet yderst og alle bløddelene indeni. Der er ikke nogen hud uden på skelettet. Det er en cuticula, der ligger og så er kalcificeret. Der har vi skelettet udenpå. Så alle invertebrater, de har et exoskelet. Ja, nu siger jeg en fejl, fordi det her det er faktisk en invertebrat. Men de fleste invertebrater har et exoskelet. Og det her det er et endoskelet, fordi huden ligger udenpå. Her hos asteroiderne, her hos søstjernerne, der kan I se, at det er sådan et netværk. Og det ved I også godt, at sådan en arm den kan godt bevæges, så skeletelementerne de kan godt bevæges i forhold til hinanden. Der er et bindevæv her imellem, og det vil sige, at de er bevægelige. Det er de ikke over hos søpindsvinet. Der er de vokset helt sammen, og det er derfor, at den er ubevægelig, selve det indre af dyret, det er ubevægeligt. De er vokset fuldstændig sammen her. Hvis vi kigger på en arm fra sådan en slangestjerne her, en ufiorid, så har vi rundt omkring armen her, der har vi en skeletplade, og de er sat sammen næsten ligesom rygsøjlen hos os, at de er sat sammen som cirkler, altså som cirkler, der støder sammen. Og det vil sige, at armene på sådan en her, den er meget bevægelige. De er frit bevægelige, og det har jeg også set, når de bevæger sig, at de kan slå armene. Ja. Andet vil jeg ikke sige om det her slide, men jeg vil gå videre og tale om en anden struktur, som er fælles for alle echinodermer. Det hedder vandkanalsystemet. Det er helt unikt for echinodermerne. Der er ingen andre dyr, der har et vandkanalsystem. Og det står i forbindelse med det havvand, som echinodermerne lever i. Og jeg har faktisk glemt at sige, at alle echinodermer, de er marine. Alle echinodermer, de lever i havet. Vi har ingen eksempler på ferskvandsformer. Det er ikke verdens bedste tegning, den er faktisk fra jeres lærebog, fra den bog, jeg har købt. Men vi kan godt se det heroppe. Heroppe der er noget, der hedder madroporpladen, eller madroporiden. Det er en si. Der kan trænge havvand ind i den si. Og så går det ned igennem det, der hedder en stenkanal, som går herned. Og så hernede, der har vi en ring,
ringkanalen, som ligger rundt omkring mave og mund. I midten af dyret. Her har vi armene, der løber til alle sider, ikke de 5 arme. Og her har vi ringkanalen. I forbindelse med den ringkanal, der sidder der nogle, I kan se, der står her, tidemands legemer. Det er de der små, der er der. Den der rundt der. Det er nogle små legemer, hvor der faktisk bliver dannet amøbocytter. Og hvis I nu har haft indvandrapparater, så vidste I godt, hvad en amøbocyt var. Men det er altså sådan en lille bevægelig, encellet organisme, og den er i stand til at opbygge en vis form for immunrespons. Så her ligger altså faktisk dyrets immunologiske respons, det ligger i de her amøbocytter, som bliver dannet i tidemands legemer. Så kan I se her fra ringkanalen, der går der en kanal ud her. Og der løber havvandet ud. Og så løber det ind i de der små ampuller, som ligger her på hver side. I kan godt se, at der stikker noget ned her. Det har vi en forstørrelse af her. Her har vi en ampul. Det er et lille beholder, hvor vandet kan strømme ind. Og der sidder muskler omkring her, så den kan trække sine muskler sammen, og så kan den støde vand ned i foden. Og det her, det er faktisk podier, som de hedder, eller sugefødder. Og når de skubber vand hernede, så forlænges det. Hernede på siderne, der sidder der også muskler, og det vil sige, at de faktisk kan bevæge foden sådan her og sådan her. De kan bevæge i alle retninger med de muskler der, og så kan de trække det til sig ved at slappe af i musklerne heroppe, så vandet det løber tilbage i ampullen. Og hvis de så strammer ampullen, så skyder de benet ud. Og det ser I til øvelserne, der kan I se, hvordan sådan en søstjerne, der ligger på hovedet, eller med oralsiden opad, der vil I kunne se de der fødder, der bevæger sig. Ja. Udover at vi har et vandkanalsystem, som tjener i øvrigt i respirationen, fødderne her, det er respiratoriske organer. Her sker en vis ildudveksling, men også ved, at den tager vand ind gennem mandoporpladen, der kommer der også iltet vand ind til dyret, og det fordeles så ud her i kanalerne, ud mod armene, og det deltager altså i udvekslingen af ilt og koldioxid. De bruger ikke ret meget iltzoner her, så vi har ikke rigtig noget. Vi har ikke noget blod. Vi har ikke noget rigtigt blod med blodpigmenter, ligesom vi har hos de højere dyr. Men vi har et blodsystem. Det hedder hemalsystemet. Og det er det, I kan se, der ligger her ovenpå. Det er hemalsystemet. Her har vi faktisk dens blod med forskellige typer af celler i, men det er næsten alle sammen celler, som er i stand til at æde bakterier og andre ting, som kan være til fare for dyr. Den har ikke noget blodpigment. Så det er ikke ret meget ilt, der kan opløses i det. Det består hovedsageligt af havvand, det der kanalsystem. Næsten ligesom i vandkanalsystemet. Ja. Jeg vil springe videre til det næste. Her ser vi sådan en fod. Her kan I godt se, her er ampullen afslappet. Der er masser af vand i. Foden er trukket op. Den er trukket i den muskel her, så den peger den vej der. Så strammer vi sammen om pællen, skubber vandet herned og kommer ned og får fat i substratet. Og så ved hjælp af den muskel her, så trækker den sig sammen. Og så bevæger den foden den vej der. Det vil sige, at dyret bevæger den vej der. Så slapper den af her, og så kommer vandet op. Så trækker den begge musklerne sammen, forkorter sin podie, sin sugefod, og så strømmer vandet tilbage. Og sådan fremdeles. Og på den måde så går den. Og sådan nogle ekinodermer her med sugefødder, de kan have op til 2.000 fødder. Det er det maksimale, det er den allerstørste. Den er næsten 1 meter i diameter, den art, der har det. Men sådan en søstjerne, som vi ser ned på stranden, den har omkring en 300-400 fødder. Kan I forestille jer, hvordan det er at koordinere bevægelsen af 300 fødder? Uden en hjerne og uden ganglier. Det har de her dyr ikke. De har ikke noget centralnervesystem. De har kun et nervenet, altså nervetråde, der går fra den ene sted til det andet. Et net, og alligevel så er de i stand til at udføre i forhold til lys, bevæge sig i forhold til lys, i forhold til
underlagets tekstur, er det fast eller blødt. De kan opfange fødeemner. De kan åbne et muslingeskal. De kan mange ting, helt uden et centralnervesystem. Det er fantastisk. Et andet fællestræk, som vi også kun kender fra ektodermerne, det er deres evne til at omforme deres bindevæv. Inden for 1 sekund, der kan sådan en arm, nu det her, det er nu en søpølse, og hvis man tager lige og holder den, så inden for 1 sekund, så bliver den sådan der, som et snotkat. Den laver simpelthen om på sit bindevæv, således at det ikke hænger sammen mere, så det fuldstændig falder sammen og bliver til en gelémasse. Det gør de i forsvarsøjeblikket, det gør de når de bliver angrebet. De bruger det også til noget andet. Nogle af jer har måske hørt om, at søstjerner, de kan lige lægge navn. Hvis de er forfulgt af en predator, altså af et rovdyr, så kan de efterlade en af deres 5 arme som belønning til rovdyret, og så undslipper de at overleve på den måde. Og det er fordi deres bindevæv, det kan lige opløses herinde ved basis, så bliver det opløst, og så kan de afskyde en arm. Det kan slangestjernerne også. Slangestjernerne, de gør det endnu mere end søstjernerne gør. Det er en repetition, det her. Der står her lidt under, dette er omfanget af vores forventninger til jeres systematiske kendskab, hvad ekiodermerne angår. Så det her, det er det, I skal kunne til eksamen vedrørende systematik. Fuldstændig som vi havde før. Crinoidea, det er sølvlier og fjerstjerner. Holotuidea, det er sølvpølserne. Echinoidea, det er sølvpølslinjen. Og Stereoidea, det er klassen, hvor vi har de 2 underklasser, søstjerner og slangestjerner. Asteroiderne og ophinioiderne. For det er det, I skal kunne. Nu tager vi så klasserne hver for sig, og jeg har kun 13 minutter tilbage. Det er godt. Sølvlinjerne her, de er sessile, og sessile, det betyder, at de er fastsiddende. De har en stilk, de sidder fast nede i havbunden, og der bliver de siddende resten af livet. De har ikke nogen muskulatur til at bevæge den stilken, så de står faktisk og flagrer lidt efter strøm og vandet. Så har de et multiplum af 5 af arme, der stikker ud her, og de arme, de kan faktisk godt bevæge sig lidt, men ikke ved hjælp af muskler, men derimod ved hjælp af ændringer i bindevæv. Hvilken side der nu er hård, hvilken side der er blød og sådan noget, der kan de altså godt bevæge sig lidt. De lever af mikroorganismer, og som jeg sagde før, så er oral siden den vender opad, så munden den sidder herinde i midten. Så fører den sine fødeemner, som den har fanget på sine slimagtige sugefødder, de bliver ført ned i en ambulakral fold, som det hedder, den fold, der sidder i midten, og så ved hjælp af cilier, så bliver det ført ind til munden. Eller lidt bedre lige om lidt. Fjerstjernerne derimod, de sidder ikke fast. De kan faktisk bevæge sig fra et sted til det andet. Og det gør de ved hjælp af de har muskler i deres arme her, og de kan faktisk svømme med armene. Og så lige hæve sig lidt op fra bunden, og så ved hjælp af strømmen, så bliver de ført et andet sted hen, så slapper de af, så sætter de sig til sted. De har nogle fødder her, det hedder sirer. De sirer, de er fasthæfter til underlag, og så kan de altså sidde der og forcere, altså og tage føde til sig. Så her er nogle karakteristika for crinoiderne, altså for sølvlier og fjerstjerner. Vi har ca. 100 arter. De er immobile på stilk. Det er de mest oprindelige echinodermer. Det vil I kunne se, hvis vi vender tilbage til den slide, hvor jeg havde de fossile former. Så kan vi sige, at det her det er det oprindelige. Munden peger opad. Det skal vi lige huske på crinoiderne. De har 5 til 200 arme med 2 rækker pinuler, og det vil sige 2 rækker pigge. De har lange podier. Podier, det er fødderne med mucus. Og mucus, det er jo et slimstof, hvor mikroorganismerne kan hæfte sig til, og på den måde så samler de føde. Det er ved hjælp af den der slim. De har ingen muskler i stilken, som jeg sagde, og de bevæger sig ved hjælp af ændringer i bindevævets viskositet. Det er også det, jeg sagde før.
Fjerstjernerne, der er der 600 arter, og de lever hovedsageligt på dybere vand. De fæstner til underlaget med sider, kan svømme ved hjælp af armene, og så er de suspension feeders, ligesom søstjerne. Det vil sige, suspension feeder, det er alt det småkrav, som findes i vandet, fra bakterier til mikroorganismer, andre mikroorganismer til små alger, det er det, de lever af. Så er der sølv, det har vi der. Her har vi lige tværsnit gennem sådan en arm. Og her kan I se de der lange fødder, der stikker ud, og som er koblet til vandkanalsystemet herinde. Den vil de strække ud, den lægger slim på, så ved hjælp af siler ned i folden, så bliver de ført ind her til armen, og så ved silebevægelse, så bliver derud, så ved hjælp af silebevægelse, så bliver de ført ind til munden, som ligger herinde. I kan se, at deres gonader, deres kønskirtler, de ligger også ude i armene her. Det her billede, det er taget med, og det er sådan bare en kuriositet, og det er taget med, fordi en gang, der var Indien, det var en ø. Så herude, der har vi mødet mellem to kontinentalplader, og der ved I godt, at den indiske kontinentalplade, den bliver skubbet nordpå. Og det, der sker, det er, at det åbne vand, som var her engang, det bliver lukket, og så får vi foldebjergene, som hedder Himalaya. Og det vil sige, at vi får nogle af verdens højeste tinder, de kommer her, fordi det bliver skubbet ind, så det folder simpelthen op mellem der, hvor de to landmasser de mødes. Og derfor, så kan vi oppe på de højeste tinder, der kan vi finde sølvlier. Forsteninger af sølvlier. Så det heroppe, det var en havbundskar, hvor sølvlierne levede. Det er lidt sjovt. Så kommer vi til asteroiderne. Asteroiderne her, eller rettere sagt stykket, det er en stor kasse. Og så har vi slangestjernerne, og så har vi søstjernerne. Og hvis vi tager slangestjernerne først, ja, så har vi en tværsnit af armen her. Her har vi en arm. Her er 5 arme, ikke, på slangestjernen. Her har vi et tværsnit gennem en arm med fødderne, der stikker ned her på begge sider. Og vi har nerver faktisk. Vi kan se det sorte her, det er nerver. Så det er nerverne, de går helt ud i fødderne. Der. Det vi lægger mærke til, det er, at der ikke er bund. Så de bevæger sig ikke med fødderne, ligesom en søstjerne gør. De her, de bruger simpelthen armene til at slå sådan en statiske bevægelse af armen, og det er den måde, de kommer hen over havbunden på. De graver sig også ned i sedimentet, og ligger måske på 1-2 cm nede. Hvis vi kigger på overfladen, og det er sådan en kuriositet for slangestjernerne her, det er, at hvis vi kigger på nu det her, det er oralsiden, det er den, der vender nedad. Hvis vi kigger på aboralsiden, den der, den øverste, så har vi sådan nogle plader. Vi har 5 plader, og I kan se, at i scanning elektronmikroskopi, der er det sådan bulet, og det er den bule, vi ser her. Ved I, hvad det er? De små linser. De er gennemsigtige. Så der kan lyset, det kan trænge igennem de der små linser. Og på den måde, så kan dyret altså orientere sig i lys og mørke. De har ikke noget synsfelt, ligesom vi har, men de kan orientere sig i forhold til lys og mørke. Så det er altså øjne, kan man sige, der sidder her. Søstjernerne, det er den, vi skal dissekere i dag, så der vil gå lidt nøjere igennem. Her har vi aboralsiden, det vil sige rygsiden. Det må vi ikke sige, vi må ikke sige rygsiden, men det hedder aboralsiden. Her sidder matoporitten, det er den der lille sideplade, jeg snakkede om før. Det er der, hvor havvandet bliver taget ind til vandkanalsystemet. Så vi har de 5 arme, og I kan se, der er pigge på. Hvis vi vender den om og kigger ned på oralsiden, så har vi munden, der sidder lige i midten. Så har vi en række af tentakler, podier, der sidder rundt omkring her. Så har vi nogle forskellige afsnit, og det er det, der står i jeres øvelsesvejledning, som jeg har læst. Der står, at her i midten, der har vi ambulakralzonen. Det er der, hvor sugførerne, de sidder herude på kanten af ambulakralzonen. Og det, der er imellem, det er udenpå her, det er interambulakralzonen.
Det er det, I kan se. Hvis vi kigger op på et tværsnit, så har vi nogle ting, som vi skal identificere til øvelserne. Det ene, det er, I kan se, her har vi oversiden, her har vi apparalsiden. I kan se, der er skelet hele vejen rundt i de lyseblå, der er skelet rundt omkring om armen, der som støtter armen. Ud fra den der huller, og den der stikker nogle papiller ud, det er nogle små hyaline udvækster fra xylomet. Og jeg ved godt, hvad xylom er, fordi det har Peter fortalt jer. Det er kropsvæsken, som ligger herinde, det er xylomet. Og derude, der foregår en del af respirationen. Det er direkte i forbindelse med omgivende afvand, med en kort distance hen over epitelet, hen over det ydre udlag. Men samtidig så bliver det også brugt som respirationsorgan. Det vil sige, at de kvælstofholdige affaldsprodukter, de bliver lagt herud, og enten så diffunderer de ud i vandet, eller også afsnører de simpelthen sådan en pergola, og så flyder den bare væk med affaldsstofferne. Det er lidt forskellige fra at tage. Hernede, der ser vi fødderne, og den har vi snakket om en gang, så den er ikke blevet med ampullerne, og fødderne er under der. Det har vi snakket om. En sjov ting med sådan en søstjerne, det er, at den kan spise muslinger. Og I kan se her, der har vi muslingen inde i midten. Så sætter vi fødderne ud og suger sig fast på skallen, og går op sådan her, og så trækker den faktisk i skallen, indtil den står bare 3 mm åben. Den kan ikke trække den helt fra hinanden, men den trækker den op, så at muslingeskalleren lige åbner en lille smule. Så krænger den en del af maven ud og ind i muslingen. Den har 2 maver. Den har en kardiamave, og det kan I godt lære det udtryk. Kardiamave og en pylorusmave. Kardiamaven kan den krænge helt ud og ind, og så har den ekstracellulær fordøjelse, det vil sige, at maven udskiller nogle enzymer, som opløser muslingen, og så suger den der dejlige saft til sig igen, og fører den ind i pylorusmaven, og så ud i armene, hvor det bliver lagret og fordøjet. Det er det, vi ser et billede af her, hvor det står over på muslingen og trækken. Det kan godt se ud som, at det her det er en skibmusling eller sådan noget. Inde i armene her, så her har vi maven, her har vi pylorusmaven, det er den der. Her har vi anus, der går ud, det er endetarmsåbningen. Og så har vi nogle divertikler, som går ud i armene. Så det er herude fordøjelsen sker. Det sker ud i armene. Det sker ikke i maven, men vi tager dem herude. Og det er nogle blindsække, hvor maden bliver ført ud, og hvor der sker enzymatisk aktivitet, og hvor absorption af næringsstoffer går direkte ud i xylomet. Mund, kardiamave, pylorusmave, og så ud mod anus her. Og her har vi pylorus vedhængende. Pylorus, det er fordi, de kommer fra pylorusmave, og så er C-kæg, det betyder sådan et udhæng, eller udvækst, og så ligger fordøjelsen derude. Så har vi lige et par minutter tilbage. Her har vi søpindsvinene. Vi har et regulært og irregulært. Og I kan se, at de er vokset fuldstændig sammen. Skeletpladerne der, de er vokset fuldstændig sammen. Og så det er en fast kugle, faktisk, kan man sige, som har en oral side og en aboral side der. Der er masser af pigge, dem vi ser her, nogle af de pigge, der står der. Men derudover så har vi nogle, der er mindre, og så har de også noget, der hedder penicillare. Det skal I også se til øvelserne, det skal I se penicillare. Det har søstjernen også. Det er sådan nogle små nogle med klosakse på. Og de bliver brugt til at holde overfladen ren for mikroorganismer og for andet krav. Og hos søstjernen, hos søpindsvinet her, der bliver det faktisk brugt til fangst. De kan fange lavbjør og andre smådyr, og de er giftige. Der er gift i de her penicillare. Så bliver de bedøvet, og så på den måde så bliver de ført ned ved hjælp af fødderne, så bliver de ført ned til maven, ned til munden og så ind i maven. Her har vi nogle eksempler på de der penicillare, som kan være, som hos søstjernen, der er 2 klosakse, og hos søpindsvinet, der er 3. Her ser vi sådan en overflade på et søpindsvin. Her kan vi se, her er fødderne, der stikker op. Podierne, her har vi piggene, der stikker op. Og her ligger penicillaren, de ligger så dernede.
og så rører man lige med en pincet, og så bøjer piggene, de bøjer ind mod for at beskytte dyrene. Og I kan se her, hvis man fodrer dem med sådan nogle larver, så rejser penicillinen sig op og griber fat i dem. Det bliver også brugt i forsvarsøje med. Her har vi en søstjerne, som er på vej til at angribe et søpindsvin, og der kan I se, der står penicillinen åben, og så bider det simpelthen i fødderne. Og andre steder, de kan komme til at bide. Så de bliver til at forsvare sig med. En meget, meget flot ting ved søpindsvin, det er det, der hedder Aristoteles lygte. Det er den, der findes herinde. Det er en skeletstruktur, som ligger omkring munden og maven, og den er karakteristisk for alle søpindsvin, og et af naturens meget smukke påfund. Virkelig flot, når man ser det. Jeg tror også, vi kommer til at se det i dag i den her uge. Det aller sidste, jeg går 1 minut eller 2 minutter over tiden, det aller sidste, jeg lige skal snakke om, det er søpølserne, holotoidea. Og her ser vi fra et forskningsskib en sedimentprøve, der bliver taget op, så bliver den lagt på dækket, og så begynder man at spule med vand. Her kan vi se en irregulær søpindsvin, der kommer frem her. Masser af slangestjerner, der også duer frem med de armene her fra slangestjernerne. Men det vi ender op med, når vi har skyllet alt leret væk, det er søpølserne. Søpølserne, det er fuldstændig med en oral ende og en aboral ende. Det er bare blevet trukket i dem, så det bliver lange. Men ellers, de har stadigvæk 5-tals strukturer. I kan se, der er 5 gange af dem her ambulakrale fuger, der er der 5 af, men de er bare trukket langt ud. Og så er de fuldstændig bløde, fordi deres skelet, det er kun nogle små fragmenter, der ligger inde i huden. Så ellers så er de helt bløde, og bliver faktisk holdt udspillet ved hjælp af xylontrykket inde i dyret. Her kan I se altså de der små kalkaflejringer, som findes der osikler, som de hedder. Det er vist det sidste slide, det her så er færdigt. Vi kan se heroppe, at vi har et vandkanalsystem fuldstændig som vi har hos alle moderne. Vi har en meget langstrakt mave. Alt det her, det er tarm. Alt det her, det er tarm. Så de har en meget lang tarm. Fordi de har jo ikke nogen pylorusvedhæng, som går ud i armene. De bliver nødt til at absorbere alt maden fra tarmen, og det går så ud i synonvæsken her. Så har de en respirationsorgan, der sidder inde i dyret. Og det er det, vi ser her, det er det lyseblå. Det er det respiratoriske træ, som hvor de tager vand ind gennem anus, ud i det respiratoriske træ, og så sker gasudveksling af ilt ud i xylomen. Så på den måde, så kan vi ligge og respirere. Vi ligger faktisk og trækker vand ind og ud hele tiden i deres respiratoriske træ. Og så det aller sidste, jeg vil fortælle jer om, det er lige det billede, der herovre. Det er noget, som sidder inde i forbindelse med tarmen. Det hedder det kuvæske organ. Det bliver brugt i forsvarsøje med. Det er så klistret og så forbandet, at hvis de bliver truet af et rovdyr, så udskyder det der og ligger det ved siden af sig. Og hvis rovdyret kommer i forbindelse med det, så er det fuldstændig klistret ind. Og nogle rovdyr dør af at blive klistret så meget ind, at de ikke kan åbne munden, eller de ikke respirerer, eller hvad de ikke kan. Det er noget forfærdeligt stads, de udskiller der. Men det er altså en af evolutionens point. Tusind tak for jeres opmærksomhed i dag.